Hej og velkommen til Morfars værkstedskanal. Det her det bliver den første video, du kommer til at se, og desværre også den sidste video, der bliver uploadet på den her kanal. Det, der kommer til at ske, det er nemlig, at al fremtidig aktivitet bliver flyttet ind på den kanal, der hedder morfars.dk. Så op i søgefeltet og søg på morfars.dk, så kan du se alle de fede videoer derinde. De videoer, der er på den her kanal, de går ingen steder, de skal nok få lov at blive liggende, men der kommer ingen nye videoer. Så der skal du altså lige op i søgefeltet og søge på morfars.dk, så kommer der masser af fede videoer om kom godt i gang, produktvideoer, de ting, som ikke blæser noget, og fredags live, alt sammen bliver flyttet over på morfars.dk, så op i søgefeltet og find den hovedkanalen deroppe, så kan du se alle de fede videoer omkring fjernstyrede produkter.